Yes, og så skal vi finde ud af, hvordan man finder b i en eksponentiel funktion. Og der tager vi også brug af koordinaterne x1, y1 og x2, y2. Og dem deler vi også lige op her. Så plotter vi bare de her koordinater ind i formlen for den eksponentielle funktion. Så det bliver y1 er lig med b gange a opløftet i x1. Og så skal du bare have isoleret b her. Så det du gør, det er bare, at du tager a opløftet i x1 og bare dividerer over på den anden side, som der står gange her. Så det er y1 divideret med a opløftet i x1 er lig med b. Ja. Og så har vi den herovre, hvor du bare gør det samme. Du tager de her koordinater og bare plotter ind der. Så du har y2 er lig med b gange a opløftet i x2. Og så rykker du bare det her over på den anden side igen, så det bliver y2 divideret med a opløftet i x2 og det bliver b. Og det